Hej alle sammen. Velkommen til den her vlog for i dag. Lad os se, hvad den kommer til at byde på. Lige nu der er jeg på vej over til min morfar. Jeg burde gerne holde herude lige om lidt. Så skal vi det over til min morfar og mormor. Og så tror jeg, vi skal spise lidt derovre. Noget frokost og sådan noget. Jeg skal lige fikse deres computer. Der er et eller andet med, at det ikke virker eller andet. Så det skal jeg lige kigge på. Og ja, så er det egentlig bare lige det, det står på indtil videre. Så skal vi hjem igen. Klokken er 3, og jeg er blevet forkølet, kan jeg mærke. Virker sådan noget her, eller er det bare slik? Det ved jeg sgu ikke, men det smager meget godt. Fuck, man. Ej, mit hals og alt. Fuck mit liv lige nu. Jeg orker bare ikke at være fucking syg lige nu, jeg gør ikke. Det magter jeg ikke. Ja. Jeg har fået noget mad. Jeg får ikke filmet mere i dag. Jeg er fuld. Stændig ødelagt. Jeg er i morgen, der skal over. Over til Freja. Og lige ved at få sindi, mens lige nu får det nogle ting og sådan noget i det. Okay, hvor er jeg ødelagt, mand. Jeg håber fandme, jeg er nu. Jeg er helt øre i hovedet, og min næse, den er ikke engang. Jo, den er jeg fyldt. Jeg er fuldstændig ødelagt. Men jeg håber alligevel, hvis noget ser med, så håber jeg selv, at jeg har det bedre i morgen. Fordi jeg orker sagt susmæt at være syg. På grund af det her vejr, man, det skifter sådan, så er det fucking varmt, og så er det koldt, og min krop kan slet ikke følge med, så blev den bare forkølet, og bare gået op i hovedet, og blev hovedpine og alt muligt. Vi ses i morgen. Tak fordi I så med.